Nå, det er i dag. Ja. Ja, altså. Nu er det ikke fordi, jeg har sat mig vildt meget ind i det, vel, men man har da lidt en fornemmelse af, de der bistandskroner der, de ender i lommerne på nogle embedsmænd nede i Uganda eller et eller andet, ikke? Altså korruption fuldstændig. Ja, det er... Hvad sker der? Har vi scoret? Åh, Bentner! Fedt, mand. Nå, hvor var vi inde? Nå ja, bistandspenge. Ved du hvad, jeg har det sgu også sådan, de penge, der kommer derned, de bærer der jo. Altså, der kommer noget hjælp ud af det, og så er man jo også forpligtet, ikke, i et land som Danmark til at hjælpe. Altså, moralsk forpligtet hedder det vist. Så skal man også gøre det. Så hvad fanden har jeg? Nå ja, de skylder mig en plov nu. Så kan du få en hund. Og værsgo, super. Jamen, kan du godt komme afsted? Ja.